som de bruger til at dræbe flint med, og så har de nogle klør, som de bruger til at holde fast i sin bytte med. Der er flere rovfuglefamilier. Falkefamilien. Der er for eksempel vandrefalken og tårnfalken. Og så er der også vågefamilien. Der er for eksempel musvågen og fjeldvågen. Og så er der glentefamilien. Der er for eksempel rødglenten. Og så er der høgefamilien. Der er for eksempel duehøgen og spurvehøgen. Og så er der ørnefamilien. Ja, der er lidt rod i ørnefamilien. For eksempel er havørnen mere familie med glenter, end den er med kongeørn. Kravfugle, som skader og kraver, hader rovfugle. Så derfor ser man tit, at kravfugle kredser rundt om rovfugle for at irritere den mest muligt. Så hvis en rovfugle kommer for tæt på en flok kravfugle, kan der hurtigt blive en voldsom ballade. Rovfuglene er fantastiske til at flyve. Når en rovfugle skal krydse et hav, venter den til der er medvind for at spare på kræfterne. Ja. Rovfugle findes i det meste af verden, også i Danmark. I dag skal vi høre om et par af dem. Musvågen er en mellemstor rovfugl. Når man ser en rovfugl, er det oftest en musvåge, fordi at musvågen er den mest almindelige rovfugl i Danmark. Farven kan variere helt fra lysebrun til mørkebrun. Og nogle gange er den helt hvid, så man kan tro, at den slet ikke er en musvåge. Musvågens føde består af småknæver og mus. Men i yngleperioden kan det også være på fugleunger, krybdyr, padder, orme og større insekter. Musvågen har et vingefang på 110-130 cm cirka, og en længde på lidt over 50 cm. Den vejer nemlig omkring 750 gram. Og hunden bør veje over 1 kg. Musvågen lever i det meste af Europa, og den lever også i Danmark, undtagen i skovløse områder og i større byer. Musvågens skrig lyder sådan her. Vandrefalken er en af verdens hurtigste dyr, når den styrestykker efter sit bytte. Den kan komme op på over 300 km i timen. Vandrefalkens vingefang er cirka 1 meter. Hannen vejer cirka 700 gram, og hunden vejer over 1 kilo. Hannens længde er omkring 40 cm, og hundens længde er omkring 45. Vandrefalkens føde består af mellemstore fugle, som f.eks. duer, vadefugle, ænder, kravefugle og drosler, som bliver torpederet i luften af den styrtdykkende falk. Vandrefalken er udbredt over det meste af verden, men lever dog mest i bjergrige områder. I Danmark ser vi mest vandrefalken som en trækfugl. På grund af giftig indfangning til falkonerfugle, har vandrefalken ikke ynglet i Danmark siden 70'erne. Siden 1970'erne har vandrefalken været fredet, og efter årtier med fredning har vandrefalken været tilbage i 2001. Først med et, og så efter 2001 et par håndfulde mere. I de seneste år har vandrefalken ynglet på Fyns klit, Stævns klit og på Bornholm. Vandrefalken skrig lyder sådan her. Tak fordi I så.